Hvad nu hvis tækken foregik i Sønderjylland? Jeg ved ikke, hvem du er. Jeg ved ikke, hvad du vil. Hvis du vil have en løsum, kan jeg sige dig, at jeg har et nav penge. Men det, hvad jeg har, er nav helt bestemt evne. Evne er for det et mange års arbejde. Evne, det gør mig til et mareridt for folk som det. Lad du min datter gå nu, så er det helt glant. Jeg søger et af det. Jeg ved følge et af det. Men gør du det? Vil jeg søge et af det? Jeg vil finde det. Og du bliver slagen ihjel. Møgne! Nej, nej, nej.